Hej, her er Dansk Gaming Challenges. Jeg vil gerne undskylde for, at jeg har været lidt inaktiv her de sidste par uger. Men jeg har været syg, så jeg ikke rigtig kunne lave noget på min kanal. Bara, han vil gerne være med i vores kanal, eller min kanal. Og så en, der hedder Simon, han er her godt nok i dag, han har også været syg og skidt. Han vil gerne være med i vores kanal, og så laver vi nogle flere videoer, og så bliver der lidt, hvor Simon han laver nogle videoer, hvor lidt Bara laver nogle, og så bliver der også, hvor jeg laver nogle. Min HDPVR, den er gået i stykker, men jeg har fået den lavet, så den har været gået i stykker, det er ikke så godt. Eller capture card, eller hvad jeg vil kalde det. Jeg har fået lidt kritik for at tale engelsk i 2 af mine videoer, så derfor vil jeg godt lave dansk nu. Og ja, det var det. Hej, det er Bara her. Jeg har også en kanal, jeg har ikke lavet nogen video endnu. Jeg har ikke købt den der HDPVR, eller hvad jeg vil kalde den. Det bliver nok om et par uger. Så ja, og jeg håber I ser min vens kanal, Sebastian og Simon. Så ja. Ja, vi håber meget, at I kan se vores første video, den hedder Glitch in GTA 5. Også den, hvor jeg filmer mig selv. Selfie! Hvis jeg får 100 views på den, eller seere, eller ja, visninger, så laver jeg en video i dag. Skriv i kommentaren, hvad jeg skal lave, og så prøver jeg at finde på et eller andet, og se om det kan blive godt. Må jeg have det godt? Må jeg have det godt? Så må jeg have det godt. Fortsæt god dag, og tak fordi I gad så med.